Frida, og jeg går i 3. B i en sproglig linje, hvor jeg har engelsk på A-niveau. Jeg hedder Katrine, og jeg går i samme klasse, og jeg har engelsk A selvfølgelig også, og jeg har også spansk A. Engelsk på A-niveau, det er et fag, hvor man får mulighed for at udvikle sig rigtig meget på det sproglige plan, men også på det grammatiske plan, så man forhåbentlig ender ud med at være rigtig god til engelsksproget. Jeg synes, det er et rigtig godt fag, fordi at jeg har stor interesse for engelskfaget. Og da jeg skulle til at vælge studieretning, så valgte jeg netop engelsk, fordi at jeg vidste, at det var en af mine spidskompetencer, så det er helt sikkert et godt råd, man kan tage med på vejen, når man skal til at vælge studieretning. Og jeg er også rigtig glad for det engelske, og lige så vel er jeg også rigtig glad for spansk, som jeg jo har på A. Og i spansk, jamen, der lærer vi det jo sådan set helt fra bunden. Det er ikke rigtig nogen, der har haft spansk før. Pedro y Maribel. Hola, yo soy Maribel y mi nombre. I starten er det svært, men i forhold til, at vi har det her AP-forløb til at starte med, der lærer du rigtig meget om latin og en masse ting, som du kan bruge rigtig meget i spanskundervisning, så det hjælper en rigtig godt. Og ellers så er lærerne jo super dygtige, og de har styr på det, og der er lektiecafé, og det er super sjovt at lære et helt nyt sprog. For engelsk har man haft fra folkeskolen af, men der er ikke rigtig nogen, der har haft en spansk. Så du lærer noget helt nyt, og det udvider også dine muligheder fremadrettet. Så jeg er rigtig glad for, at jeg har valgt spansk, og det er super fedt at lære.